dejligt, at der er snak og gang i den. Vi kommer til at holde en lidt længere pause, end vi plejer, men vi har besøg af Danmarks Radio simpelthen, og så skulle Thomas og jeg lige interviews og sådan noget. Det siger man jo ikke nej tak til. Når man gerne vil udbrede et budskab, så er det da dejligt at blive interviewet på Danmarks Radio, hvor vi håber, de gider at bringe det. Det var altså det satireprogram, tror jeg nok. Det er sådan noget, jeg tror, det er et nyt program med Huxi Bach, som kommer til at hedde noget med ugerevy eller et eller andet, med sådan aktuelle ting, der bliver snakket om, og så er der den anden halvdel af programmet, det er så et emne. Og det første program, de laver, jeg tror, det kommer i starten af februar eller sådan noget, det handler om religion. Og i den forbindelse, så havde de altså lige udset sig gudløs torsdag til at komme forbi. Så det var dejligt, at det kunne flytte lidt af gudstjenesten. Der skal jeg lige snakke med hende der, Rørby Røn først, tror jeg. Og statsminister og alt muligt. Det er jo desværre lidt fastlåst, det der. Men nu er vi simpelthen i gang med andet afdeling af den her dejlige aften. Og jeg har glædet mig rigtig meget til det her indslag, vi skal have nu, hvis man kan kalde det. Unge mennesker, det kan jeg jo godt lide. De smukke unge mennesker, ikke, når man selv er ved at blive lidt halvgammel. Og de er dejlige at være venner med. Der er fuld energi, og de mener noget, og de ved en masse. Og det gør mine to nye bedste venner også her. Tag rigtig godt imod de unge republikanere, Claes Theilgaard og Magnus Sæby. Og vi har simpelthen aftalt, at vi tog øl med på scenen. Ja. Det var krav for de unge mennesker. Ja, sådan bliver det det. Men tak, fordi vi var kommet. Jamen altså, jeg er så glad, fordi I vil komme, jo. Vi vil også gerne have lidt ungdom her inde i Artistisk Selskab. Om vi så bare kan få sådan en lille glans af det, hvor I kommer og bærer os med et besøg. Det var bare dejligt, jo. Kan I ikke lige forklare os allerførst, hvem I er? Jo, jeg kan starte lidt. Jeg hedder Claes, og hvad man siger til dagligt, så går jeg vil gøre gymnasiet færdig herinde i Indre København. Og så laver jeg en masse forskelligt politisk. For nylig er jeg blevet medlem af Liberale Alliances Ungdom, og sådan noget gøjl. Og det er mor ikke så glad for, men jeg er nu meget glad for det. Og derudover, så grunden til, at jeg så sidder her i dag, det er fordi, at hvad var det i 17? Yeah. Maj 2017, så stiftede jeg noget, der dengang hed Ung Republik, som nu har skiftet navn til Unge Republikanere. Så jeg har lavet en hel masse med sådan noget at tale for afskaffelsen af kongehuset, og har også gjort det i den voksne forening, der hedder Republik Nu, som Zenia Stampe stiftede, som Magnus har haft en, og stadig har en hel del med at gøre i virkeligheden. Ja. Jamen, så kan jeg jo tage det videre. Jeg hedder Magnus Sæby. Jeg har de sidste 5 år af mit 16 år lange liv engageret mig. Ja, man bliver jo ældre, og man kommer op i årene. Det gør man jo. Været medlem af Radikale Venstre, og også Radikal Ungdom. Og som Claes siger, har jeg blandt andet arbejdet for Zenia, som stiftede den forening, jeg nu er medlem og formand af. Så det er primært det, jeg går lidt om. Ja, altså det er jo ikke Republik Nu, du er formand for. Nej. Det er Unge Republikanere. Det er Ungdomsforeningen. Yes. Det var ikke svaret at afsløre, jeg sagde. Jeg er faktisk gammel nok. Ouch. Det er simpelthen løgn, det der. Og så er jeg solidarisk. Det er sidste gang, jeg kommer som ungdomspolitiker, kan jeg godt mærke. Ja, ved du hvad, Magnus, næste gang siger jeg bare, du er ældre, end du er. Ja, skal vi ikke sige, at jeg er 18 fremover? Det var stedets ejer, Charlotte, så det må vi hellere. Ej, det var noget ældre også, det synes jeg, det der ryggrad i, det synes jeg. Ja, kan ikke så, hvorfor vi elsker. Men hvis du så vil komme ind med en rød sodøjende i bytte, så tror jeg, vi er godt tilfreds. Lov skal følges. Det kan være, der kommer noget. Udmærket. Så må det være sådan. Hvad med jeres sengetid? Er vi ved at ude over den også? Vi er her for at snakke om kongehus og religion. Det er sådan, det altid er, når man er ung og skal snakke politik. Ja. Ja, det er faktisk også en af pointerne, som vi skal snakke om. Eller som jeg i hvert fald gerne vil pointere senere. Du er også den yngste af os. Vi skal bare passe os sengetid, og så kan vi afskaffe for. Meget længere. Okay, vi skal lige have ro på her. Det var sgu meget sjovt. Klaas, kan du ikke lige, hvis der nu sidder en og tænker, jeg synes, jeg har set ham der før.
I har jo begge to været en del af medierne nu, fordi jeg hejlede dronningen igennem, og det kommer vi til. Hejlede? Nej, det har vi ikke. Men nej, jo, ja. Det staves ikke på den måde, okay. Det her ord. Jeg er med på, hvad du mener. Godt. Hvor har man måske set dig før? Måske på sådan en video, hvor jeg stod med et papskilt og blev overfaldet af nogle sure royalister. hvor Magnus også var med. Og så, ja, jeg har lavet lidt forskel med unge republikanere der, ikke? Og det har Magnus også jo. Det var lige det med papskiltet. Ja, det var det med papskiltet, og der gik det jo virkelig op for mig og Magnus og Felix, der også var med derinde, som godt nok ikke er her i dag, men som også er med i unge republikanere, at royalister, de skulle også sådan, altså de også godt være syge i hovedet i virkeligheden. Der var også sådan en... Der var jo en gammel dame med bøllehat, som virkelig kunne have været min egen mormor, som, jeg ved ikke, om hun var dansker, hun talte i hvert fald hele tiden engelsk, og hun var den værste. Shame on you. Ja, og jeg lavede jo tyrefægtning med den gamle dame, fordi jeg prøvede jo at stå der med mit skilt, mens hun løb hen og tog mig om livet og prøvede at vælte mig ned og sådan noget. Så det gik lidt op for os, at altså, i virkeligheden, royalismen kan godt have et ekstremt udtryk, også selvom at for det meste er det jo meget hyggeligt og tilforladeligt, og folk, der står og synes, at kronprinsesse Marie, hun er så fin og rar og sådan noget, ikke? Og det er hun sikkert også. Det er jo institutionen, vi arbejder med. Ja, ja. Altså, ja. Jeg ved sgu ikke. Jeg kender ikke Marie, men hun virker meget flink, ikke? Så lad os komme til det. Hvad er det, I har imod kongehuset? det er den gode gamle opsang. Skal vi tage den? Ja. Ja, altså, både mig og Magnus, vi vil i virkeligheden våge den påstand, at Danmark er baseret på sådan nogle ting som demokrati og religionsfrihed, ytringsfrihed og også i høj grad retsstaten og ligheden for loven. Og det er i virkeligheden det, som vi på en eller anden måde lægger ned over alt, hvad vi gør i politik. Så kan man snakke om, at der måske er nogen, der laver nogle ghettopakker, hvor man lige smider det der lighed for loven lidt til side, eller man laver en racismeparagraf, en imamlov, et eller andet, hvor man indskrænker ytringsfriheden. Men om ikke andet, så er det sådan, det er det helt basale fundament, der er for Danmark. Og du kan simpelthen ikke finde én ting i Danmark, der strider mere imod det fundament end kongehuset og monarkiet, de to institutioner der. Og det er i virkeligheden det, vi har imod, ikke? Altså, at vi synes sgu, det er problemet, fordi at vi synes, at det her, de her ting, som vi lige har nævnt her, det er måske nogenlunde det bedste, vi har i Danmark. Og kongehuset er en direkte trussel mod alle de ting. Ja, altså det som jeg oftest bliver mødt med på gaden, når vi er ude med flyers, eller bliver overfaldet på Amalienborg Slotsplads, eller optræder i medierne med et eller andet budskab, det er, kan du ikke lide kongehuset? Så siger jeg jo nej. Kan du heller ikke lide menneskerne i kongehuset? Kan du ikke lide dronningen? Synes du, hun virker usympatisk? Hvad har du imod hende? Så siger jeg jo, altså jeg har ikke noget imod dronningen. Jeg har ikke noget imod Margrethe. Jeg har ikke noget imod Mary. Jeg synes, det virker som sympatiske mennesker. Det er institutionen, det handler om. Vi må spørge os selv, hvad for nogle værdier det er, der ligger til grund for den institution, som de så repræsenterer. Ikke? Det er også vigtigt at lave ligesom en adskillelse. Altså du har, sådan som jeg ser det, så har du tre strenge at spille på som republikaner eller antiroyal. Du har den, der hedder royalismen. Det er sådan noget som hende med bøllehatten, vi mødte inde på Amalienborg. Og så har du kongehuset. Det er ligesom institutionen med alle personerne. Alt det gøjl, der er der. Og så er der monarkiet, som er det, der er skrevet direkte ind i vores grundlov, som vores styreform, vores statsform. Og det er ligesom tre separate ting, men det, at man bekæmper kongehuset som institution, det betyder ikke, at man har noget som helst imod personerne. Og vi har da også flere gange været ude at sige, altså, at hvis vi egentlig skulle have et præsidentvalg med sådan en helt neutral, politisk neutral præsident, så ville kronprins Frederik da sikkert gøre sig udmærket. Det er jeg ikke i tvivl om. Så altså, vi har intet imod personerne. Den skal man altid klire, lige når man går i gang med sådan en debat her, fordi ellers så får man skudt alt muligt i skoen. Nu ved jeg ikke, hvor mange der er sådan her republikanere her, men når jeg har været ude og snakke hos konservativ ungdom rundt omkring og sådan noget, så kan man hurtigt blive angrebet for at være imod den gode gamle Daisy der, og så skal man så ligesom tage debatten derfra, ikke? Men hvad er så jeres mål? Du var lidt inde på det. Er det en præsident i stedet for, Magnus? Jamen, altså, der er jo mange forskellige måder, som man kan bygge et samfund og et demokrati og en retsstat op på. Og i unge republikaner, der er vi egentlig blot fælles om, at vi vil afskaffe kongehuset og indføre et eller andet form for præsidentielt system. Jeg er stor fan af den tyske model. Der er også en islandsk model, som læner sig meget op på den. Der er en fransk og en amerikansk. Der er mange forskellige modeller, som man kan arbejde med. Det, som jeg synes er interessant, det er jo dialogen og debatten omkring kongehuset. Altså, vi må spørge os selv, er de i overensstemmelse med de værdier, som vi har valgt at bygge Danmark på? Og hvis man jo så i fællesskab finder ud af, at det er de jo. Det er de jo ikke, og det mener jeg jo ikke, det er det, jeg advokerer for, eller det vi advokerer for.
Og så må man jo tage den derfra. Hvad for et system er det, man godt kunne tænke sig? Er det en præsident med meget magt, der også er politisk? Eller er det som i Tyskland, der har man jo gode gamle multimærke? Så er det en ceremoniel præsident? Præcis, ja, altså, jeg vil sige, og så har man jo præsidenten, som man stort set aldrig hører om. Mm. Som er overmærket faktisk. Altså jeg er mest fan af den islandske model, fordi Tyskland er præsidenten jo valgt af parlamentet. Og i Island er det så en folkeafstemning, man kører. Så det er sådan lidt forskelligt. Men i vores forening er det ikke sådan noget med, at vi kommer med det færdige bud, fordi at der er mange, selvom du er imod kongehuset, så er der mange forskellige bud på, hvad der skal komme bagefter. Der er også nogen i vores forening, som mener, at vi måske skal have sådan en amerikansk model med en alt og meget, meget magtfuld præsident. Ja. Og jeg tror ikke, det er det, som hverken mig eller Magnus vil have. Men vi vil i hvert fald ikke have et kongehus, hvor den der position og den her magt ligesom går i arv. Altså, jeg genkendte lidt fra det, vi har i artistisk selskab. Altså, vi går ikke efter kongehuset, vi går efter Gud, kan man sige. Vi satser lidt højere. Og så er der sådan nogle delmål. Altså, der er et langt stykke vej hen til adskillelse af kirke og stat, for eksempel. Men i sekulær dagsorden, der hører det jo også med kongehuset, faktisk. Hvis man skal være konsekvent sekulær, så er det klart. Absolut. Fordi altså, ja, der er det jo ligesom, man kan ikke vedtage grundloven, at overhovedet at Danmark skal være medlem af Folkekirken, for eksempel. Ikke? Altså, det er jo skørt. Så vi har nogle af de her delmål, ikke? Altså, og så kommer vi frem til adskillelse af stat og kirke, og senere, hvis vi er dygtige, adskillelse af kirke og planet. Ja. Men det er rigtigt. Der er et stykke vej endnu, ikke? Og jeg vil sige, vi er også begge to ja. Men delmål? Er der noget, der kunne være godt nok? Der er aldrig noget, der vil være godt nok, medmindre kongehuset bliver afskaffet. Det er jo klart, der vil det altid være for dårligt, indtil vi får afskaffet det skidt der. Men på vejen derhen, der er ligesom rigtig mange sådan små sejre, som jeg også synes, det er vigtigt at tage. Og der sker jo en masse ting med kongehuset og med monarkiet de her år. Og det er ligesom med en udvikling, der er kørt de sidste par årtier, som i virkeligheden er altså en stor sejrsrunde for sådan nogle republikaner som mig og Magnus. Nu er det færre og færre, der får apanage, og også noget med tronfølgeloven, hvor man så lige gjorde det lidt mere ligestillingsagtigt i forhold til, hvem der skulle overtage tronen og sådan noget. Det kan godt være, at det er jo alt sammen noget, som stadig, altså hvor monarkiet stadig består, og hvor man stadig køber ind på monarkiets præmisser, så at sige. Men du indretter det langsomt under mere og mere almindelige forhold. Og så tror jeg på et eller andet tidspunkt, så er der simpelthen kun et skridt tilbage, og det er at give monarkiet dødstødet, og så simpelthen afskaffe det. Så vi skal bare tage alle de her små sejre på vejen, og et skridt, som vi nogle gange har overvejet, det er sådan noget som at lave det til en privat kulturinstitution i virkeligheden, som ikke nødvendigvis er fedtet ind i lovgivningen og med statsråd og alt sådan noget der, men hvor man så smider nogle penge i retning, hvis man synes det er godt, ikke? Lidt ala kirkeskat. Og det er jo egentlig også det, som der er med snakken om kongehus, fordi det er jo en virkelig principiel diskussion. For jo, det fungerer jo egentlig meget fint i hverdagen og praksis. Altså, det er jo ikke der er de kæmpe store gnidninger og stød, fordi at vi har det jo meget godt i Danmark. Det må vi jo godt være klar over, det er vi jo også enige om. Men det, som der bare er for os, det er jo et principielt spørgsmål, men vi kan jo godt være pragmatiske om et principielt spørgsmål, selvom det virker sådan lidt paradoksalt. Kigger man til Sverige, så er det netop, at man har gjort kongehuset til en kulturinstitution. Det har altså ikke noget med lovgivning at gøre. Det har ikke noget med den lovgivende del af magtens tredeling. Det har ikke altså nogen politisk reelt magt. Der er ikke noget statsråd. Det er jo sådan, at i Danmark, der skal samtlige, er det 18 ministre, vi har, tror jeg, en gang om måneden, sådan onsdag formiddag, mener jeg det er, op foran dronningen, og så står skoleret i 3-4 timer, sådan onsdag formiddag, og fortæller dronningen, hvad for nogle love og lovforslag, som hun har, ministeren nu engang, har lyst til at fremlægge for Folketinget. Og det synes jeg er absurd, at dronningen skal informeres, for eksempel om lovgivningsforslag, før Folkestyret gør. Der er mange sådan principielle spørgsmål, det her. Det, der lige brænder på hos mig lige nu er I jo unge mennesker. Og det er godt i ungdomspolitikere, de siger tingene der, giv det dødstød eller sådan noget der. Så det er sådan noget, der bliver talt ud af. Ikke sådan med bajer på siden i scenen og alt sådan noget der. Nej, men hvordan ser det ud med antiroyalismen eller republikanismen? Og du nævnte ateismen. Hvordan ser det ud i ungdommen? Det har I opbakning? Det ser godt ud, og det er egentlig også det, som jeg er af den overbevisning af. Jeg går på Niels Brock, og jeg møder utrolig mange, specielt på min skole, og egentlig også min opfattelse, at folk, hold nu op, at i København,
eller i hvert fald det her, jeg har mit primære politiske virke, som man jo til oplæg eller foredrag andre steder i landet. Men dem, jeg møder, der er der flere unge mennesker, som er positivt indstillet over, i hvert fald for en reformation af kongehuset og den måde, som vi har en styreform på, end hvis du spørger min mormor og morfar. Så Gud, konge og fædreland blandt unge mennesker, det er... Altså, jeg har engang været til en debat i... det var med Nasser Carter inde. Det har været svært. I kommunistisk ungdom. Det var ikke svært. Det har været træls. Godt lyst træls. Det er jeg ment. Han er faktisk en meget venlig mand, Nasser Carter. Men jeg fik sådan ligesom... Jeg snakkede også med de unge bagefter. Det var inde i konservativ ungdom. Og det var ligesom, at der var tre fløje. Der var en meget sådan konge... Gud, konge, fædreland. Sjovt, du siger, at konservativ ungdom er sådan delt op i tre meget specifikke fløje, der ligger internt kring. Så det er meget skarpt observeret. Og så en ateistisk fløj, antiroyalistisk fløj. De var så meget rabiate, altså til hold da op. Ja. Det er det, som jeg er, faktisk. Altså, hvad man siger, de værste i konservativ ungdom, det er det, man kalder hvid fløj. Som virkelig, altså de dyrker det der Gud, konge, fædreland, og når de holder fløjmøder, så bliver der taget sort-hvid billeder, hvor de alle sammen sidder i jakkesæt i et eller andet gammelt hus med kongeportrætter, og så er de alle sammen de der kongemærker fra 2. verdenskrig. I jakkesættene. Og jeg havde faktisk også selv sådan en kongemærke indtil for nylig. Og jeg følte jo, det var jo noget, der ville give respekt, men det viste jo så, at det var damemærket. Så det var lidt af et flop i konservativ ungdom. Men altså, generelt så hos ungdomspartierne, så kan man sige, så er der faktisk næsten flertal for det der, eller der er flertal for... Altså, radikal ungdom er jo for at afskaffe det. Og Liberal Alliances Ungdom og SFU. SFU er for Enhedslistens Ungdom. Og jeg tror, det er SU. Socialdemokraterne, de gider sgu ikke. Nå nej, jeg har lige læst, det er faktisk meget interessant, jeg har lige læst i dag, fordi DSU har kørt en kampagne med, hvem vil man helst have styre Danske Bank? Lars Løkke Rasmussen eller dronning Margrethe? Ja, jeg har set den. Ja. Og så er det jo meget sjovt, at de jo ligger op til dronning Margrethe, er det bedre valg, fordi Socialdemokraterne jo ikke kan lide Lars Løkke. Og så er der en eller anden dude, som skriver ned i kommentarfeltet, DSU, altså Danmarks Socialdemokratiske Ungdom, ikke imod kongehuset, og vedlægger sådan et billede fra deres officielle politik, så de er faktisk imod. Okay, ja, og Venstres Ungdom, som jo ellers burde være relativt liberale, de har jo sådan, de ligger altid lidt på vippen, så det ene år er de imod, og det andet år er de for. Men generelt er der konsensus om, at det skal afskaffes, så det går bedre end hos moderpartierne på borgen. Ja, fordi altså, Magnus, du er fra Liberal Alliances Ungdom. Nej, det er bestemt ikke. Radikale Venstre. Du er fra Radikale, og du er dig, der var Liberal Alliance. Ja. Men det gælder faktisk begge partier, det her så. Fordi jeg synes jo, de radikale, de har jo fuldstændig svigtet den der republikanske dagsorden. Jeg er fuldstændig enig. Vi altså, er for afskaffelse af kongehuset. Vi har LA fandme også. Ja, et landsmøde der, men folketingsgruppen er stukket helt af. Det er jo præstedøtre, og jeg ved ikke, undtagerne til, at jeg snakker. Nej, jo, assisterende kampagneleder Frida Auken, så det... Ja, Frida Auken, hun har også været her. Ja. Men Liberale Alliance er jo ikke meget bedre. De har jo, altså, Anders Samuelsen og Mette Bock, de er jo... De holder sig ligesom til formålet. Det er det, man vil, med et lidt uvenligt ord vil kalde hofsnoge, ikke? De er i hvert fald de er meget til baller derinde, det må man give dem. Ja, okay. Ej, det er meget, det er sgu morsomt, det her. Jeg ved ikke, er der et eller andet punkt, I gerne vil ind på nu, eller skal vi åbne for spørgsmål? Nej, jeg vil gerne lige komme i en lille ting, som jeg havde lovet mig selv at sige. Nu har vi siddet og snakket alt muligt andet, Gøjl. Men det er bare mere... I virkeligheden, grund til, at jeg synes, det er fedt at være her i dag også, det er, at for mig at se, så er der ret meget overlap mellem ateisme og antiroyalisme. Det er jo i virkeligheden begge to sådan nogle bevægelser, som baserer sig på sådan noget, altså et rationelt verdensbillede, hvor man prøver at tage den der ufornuft ud af verden og også ud af statsapparatet. Så for mig at se, så minder de meget om hinanden, og et eller andet sted, så kan man jo sige, at nu stat og kirke er ikke adskilt i Danmark endnu, men jeg vil da stadig mene, at altså, det er selvfølgelig rigtigt desværre, men royalismen er jo for mig at se klart den sande statsreligion, så på den måde hænger det jo meget godt sammen, det er jo derfor mig... Det adskille kirke og stat, og så afskaf kongen. Ja, det, og jeg synes, det ville være super fint, hvis man kunne gøre det i samme ombæring, ikke? Og det kan vi jo faktisk lige, det kan vi tease lidt om. Mig og Magnus, vi en eller anden gang inden for ikke alt for lang tid, så skal vi starte en ungdomsafdeling af det her foretagende. Jamen, det har vi jo... Vi har snakket lidt om det. Vi har idégenereret, og vi kom frem til et rigtig godt... Ja, det var dit forslag med navnet, ja. Ja, det var det jo, men det havde jeg ikke tænkt mig at sige, men det var det da. Men vil du sige, hvad den skal hedde? Ja, Gudløs Ungdom bliver navnet.
Gudløs Ungdom. Det er næsten det samme som det her. Må vi se, hvordan det bliver skruet sammen. Så det ville jo være fantastisk, hvis vi kunne få sat noget skub i at aktivere nogle unge mennesker, fordi at, så bærer vi jo vores dagsorden videre ind i næste generation. Det kunne være fantastisk. Og der er masser at hente. Og det er jeg rigtig glad for at høre, Magnus. Var der et punkt, du ville tale om, som vi ikke har kommet ind på endnu? Nej, jeg er egentlig interesseret i at have en dialog, så ja. Jo hurtigere vi så åbner vi for spørgsmål for sagen. Og så vælger jeg, hvem der og så svarer I, ikke? Og der er et spørgsmål der, lige midt i sagen. Nu snakker jeg i republikken, det er jo dejligt. Det lyder som om kongehuset dør ud af sig selv, så det vil du næsten ikke beskæftige os med. Men så var det her med præsidenten, for jeg får hele tiden at vide, når jeg siger, at jeg er et kongehus, der nedlægges, at hvad du helst er en præsident, og så tænker vi på Trump og sådan. Og så bliver jeg ved med at sige, hvorfor overhovedet have en præsident? Er det overhovedet nødvendigt? Hvorfor ikke bare have folketinget? Det er jo det, vi har valgt. Altså i hvert fald lige præcis i vores forening, så er der også en del, som tænker, at vi skal have sådan noget, hvor du simpelthen bare ligesom i USA for eksempel har en enkelt statsoverhoved, hvor du ikke har den der, hvad man siger, lidt mere repræsentativ præsident, som skriver under på nogle love eller åbner parlamentet og den der slags ting. Jeg tror i virkeligheden, det er fint nok at have sådan en præsident, som for eksempel på Island, hvor du så ligesom har en, som ikke er viklet ind i det politiske system på den måde, men at du stadig har en repræsentativ person, som er hævet lidt over politik. Og jeg vil sige, altså for at være ærlig, det er ikke det, der er vigtigt for mig, præcis hvilken model, der bliver lavet. Det vigtige er sådan set, at vi kommer væk fra der, hvor vi er nu, og så kan vi altid se, hvad folk synes vil fungere bedst bagefter. Det er jo ikke sikkert, at det, der fungerer i Island, fungerer i Danmark. Men det lidt sjove ved Island var jo, at de fik jo deres model, netop fordi de sagde nej til det danske monarki, da de blev selvstændige. Og jeg tror, noget lignende vil fungere godt i Danmark, fordi du ligesom har en til at skrive lovene under, og du har noget checks and balances, lidt ligesom det, som kongen også ud, eller dronningen udøver på de lovforslag, som hun underskriver nu her med sin juriststab og sådan noget. Og så tror jeg egentlig også, at hvis man for eksempel tager den islandske model, eller tager en anden model, som for eksempel den tyske, hvor præsidenten er politisk neutral og valgt for en længere periode, og holder sig ude af partipolitik, så får man den der effekt, som jeg egentlig godt kan lide ved kongehuset, ved at der er noget at være fælles om. Fordi vi har jo altså konflikter, land og by, nydansker, etnisk dansker. Der er hele tiden konflikter, og vi er mere diverse i Danmark, end vi nogensinde har været før. Og der er kongehuset noget, vi samles om, og det anerkender jeg jo. At jeg så synes, at det er bygget på nogle principper, som er uforenelige med de danske, det er jo så det, der gør, at jeg vil afskaffe det. Men hvis man kan få en præsident, som holder sig ude af partipolitisk nider, som for eksempel det islandske eller det tyske, så vil man komme rigtig, rigtig langt. Det er et spørgsmål hernede. Ja, tak. Jeg har først lige en kommentar til det her. Altså, det giver jeg da fuldstændig ret i. Så længe vi organiserer som nationalstat, og ikke som et stammesamfund, bliver der nødt til at være en repræsentativ figur, der kan tale efter samråd med statsminister, hvad ved jeg, på nationens vegne. Ellers, altså stammesamfund, det er ikke noget, vi skal tilbage til. Hvor det går på rotation med partiformand, eller hvor folketingsformand repræsenterer landet, eller sådan noget. Men mit spørgsmål er egentlig, når man nu skal være pragmatisk, og det vil jeg også være på det område, selvom jeg er republikaner, fordi kongehus gør stort set ingen kontrakt. Det er jo principper, vi taler om her. Ja. Så der er tid til at lave pragmatiske mål. Personligt tror jeg nok, at på et eller andet tidspunkt, så bliver kongehus medlemmer træt af at være kongehus. Og så jeg synes allerede, man kan se udviklingen lidt, hvis jeg skal være helt ærlig. De gider have penge og biler. Nej, så gider de jo ikke. Men hvad er jeres, så at sige, første eller andet mål? Jeg kunne godt forestille mig én ting, når I nu er medlem af politiske partier. Det var for eksempel på Liberale Alliance. Radikale er jo okay her. Få medlemmerne til at sige nej til ordene. Ja, det ville være et godt, ja. Det ville være et godt sted at starte. Lige for Anders Samuelsen hævede væk for de der hofballer der. Ja. Altså, vi mod... Men jeg mener bare, at have nogle trin først, der har en meget spektakulær symbolisk værdi. Det tror jeg ville være en god ting. Så hvad har I som første anden trin? Altså i forhold, du siger, du nævner ordner. Gør du ikke? Jo. Det var en store dele af vores parti så heller ikke imod ordner, for eksempel. Ja, okay. Dit parti. Ja, mit. Vores parti. Nej, jeg sagde vores parti. Nå ja, undskyld. Jamen, vi er mange mennesker. Ja, du har jo, altså LA var jo engang radikalt, ikke? Så blev de højreorienteret.
Noget af det første, som jeg synes, man burde gøre, det er jo at gøre det til en kulturinstitution. Altså fjerne det fra politisk indflydelse, lov og ret og sådan noget. Som for eksempel i Sverige. Jeg synes ikke, at det største problem er, at de får så hundens mange penge. Fordi et præsidents embede og embedsværket bag kommer også til at koste mange penge. Men jeg synes jo, det er mere okay, at vi giver en masse penge til et demokratisk valgt præsidentielt embedsværk end et kongehus. Så på sigt, så synes jeg jo, at det er forkert, at kongehuset får så mange penge. Og det skal man jo udfase, også hen mod, at vi 7-9-13 en eller anden dag får et præsidentielt embede. Altså, jeg vil sige, det der med ordenssystemet, det vil være et fint sted at starte, så sige. Så er det noget, der ryger væk fra kongehuset. Men han vil høre mere. Du vil høre mere? Okay. Ja, ved du hvad? Altså, så vil det være sådan noget som at kotte appanagen for alle andre end monarken selv. Og så sige, altså, udviklingen er i gang. Prins Nikolaj skal ud og være model og gå for Burberry på catwalk, og jeg ved ikke hvad, for at tjene til dagen og vejen, fordi han ikke får appanagen, når han fylder 18, ikke? Og det er jo et skridt i den rigtige retning, uden tvivl. Hvad er spørgsmålet til her? Hvordan vil I have det med en EU-præsident i stedet for en præsident for nationalstater? Altså, så du tænker, der skulle være en præsident fra EU, som repræsenterede Danmark, eller hvordan? En samlet EU-præsident? Samlet EU-præsident, ja. Jeg vil have det lidt dårligt med det. Lad os bare sige sådan. Nationalstater, det er så mildere aldrig-agtigt. Jeg synes, vi skal have en statsminister i Danmark. Du er næsten føderalist. Nej, det er jeg ikke. Men jeg er glad for Europa. Jeg er ikke jubeløbhør, men jeg er glad for Europa. Jeg synes, vi skal have en statsminister. Også hvis vi en dag får et præsidentielt system, så skal vi jo have en statsminister alligevel, synes jeg, som kan danne en regering. Og det synes jeg også, at man burde gøre fortsat, men det synes jeg egentlig ikke er modstridende med, at man får en EU-præsident, altså en, der er folkevalgt til at lede EU, fordi at kommissionsformand Juncker er jo på et eller andet plan meget langt væk fra folket, synes jeg, i den måde, som han er udpeget på. Og hvis man gør den demokratisk, demokratiserer den proces, så er det er jo så europapolitik, det er noget helt andet demokratipolitik, end kongehuset ellers er. Så synes jeg, at det er rigtig fornuftigt. Men jeg tænker lidt, tænker du en EU-præsident i stedet for en dansk præsident, eller sammen med en dansk præsident? Hvad er vi ude i? Jeg tænker, at en EU-præsident kunne repræsentere alle lande i EU. Den er jeg ikke fan af. Jeg må sige, at jeg er enig i, at en EU-præsident er en god idé, men jeg synes ikke, det udelukker, at nationalstaterne selv har en præsident. Og det, uden det ene og det andet, så synes jeg ikke, det fungerer. Jeg skal lige se. Er der flere spørgsmål derude? Vi kan godt snakke videre, altså. Det er ikke noget problem. Der er et spørgsmål her. Det er sjældent, ja. Der er ikke et spørgsmål, bare. Vi har ikke sagt noget rabiat nok, måske. Det er ikke rigtig gyrt. Jeg synes, at det er fantastisk, at I ligger meget forskelligt politisk. Og det vil jeg bare lige sige sådan for. Men så kunne jeg godt tænke mig at høre, at hvordan er spektret også bredere inden for jeres inden for jeres forening? Eller ja. Ja, altså indtil for ganske nylig havde vi en gut, der var sådan lidt en del af, jeg ved sgu ikke, var han overhovedet i bestyrelsen sådan for alvor, men han var med i Ny Borgerliges Ungdom. Og så har vi haft nogen fra, vi har fået medlemmer fra SUF, Socialistisk Ungdomsfront, og så har vi altså også haft så har vi radikale, og så har vi liberale, og så har vi nogen fra Venstre, og så har vi nogen fra SFU, og også DSU, ja. Og sådan noget. Så det er ret bredt. Jeg ved ikke, om altså vi har haft... Altså i foreningen? Ja, i foreningen. Men du spørger om vores partier? Nå, partierne? Eller hvad? Foreningen? Nå, ja, det var foreningen. Forstod, ja. Jeg ved faktisk ikke, om vi har haft nogen fra DF endnu. Og måske heller ikke konservativ, men det har jeg ikke helt overblik over. Det er også sådan nogle ting, jeg burde vide, men det ved men jeg ikke. Nej, vi beder heller ikke folk om at tage deres parti ind, når de ligesom melder sig ind. Vi har også nogle fra Alternativet. Ret bredt. Men det er jo lidt overraskende på en måde, for det lyder på mig som om, at blandt ungdommen, der er det næsten højre venstre fløj, ikke en gammel... anachronisme ligesom kongehuset, ikke? Men altså, det er ligesom om, at antiroyalismen er stærkest i det, på den blå side? Det synes jeg ikke, man kan sige. Jeg synes, man kan sige... Vil I bare ikke være sammen med jer så, fordi I
er halvblå og blå? Nej, nej, altså, det er svagt magenta. Det er jo lidt, lad mig sige, for eksempel, jeg synes jo, jeg er jo sur på Venstre, Venstres Ungdom, herefter de så, de var blevet anti-royale, og så besluttede de sig for, med måske én stemme, én stemmes forskel, eller noget helt vildt marginalt, ikke at være det længere. Og når jeg her for nylig, sådan i december, der var jeg ude og snakke for en lokalafdeling af Venstres Ungdom, og der kunne jeg altså møde nogen, som nærmest var mere mod kongehuset, end jeg var, men så mødte jeg også nogen, som var sådan ærkeroyalister. Og det er jo fordi, at Venstres Ungdom er så stort ungdomsparti, at det spænder sådan ret bredt, ikke? Men jeg ved sgu ikke helt, om man kan sige det sådan. Nej, altså fordi, der hvor jeg synes skellet ligger, det er der, hvor man kan dele det op i værdiliberalisme, altså om man tror på så store friheder til den enkelte som overhovedet muligt, og så altså et grundlæggende liberalt syn på, altså for eksempel, så kan vi se burkaloven er et meget konkret eksempel for realpolitikken, at de partier, som er imod burkaloven, ligesom står vagt ved den der værdiliberalisme, som egentlig også er den største opponent til royalismen. Mm. Altså, at vi lige får loven, ytringsfrihed, religionsfrihed, forsamlingsfrihed og sådan noget. Ikke? Ja, okay. Der er et spørgsmål hernede, Daniel. Ja. Som næstformand i jeres sidste selskab, vil jeg selvfølgelig allerhelst høre noget om jeres visioner for en ungdomsafdeling af sidste selskab. Nu er det noget, vi også får et indhold. Ja, altså... Hvad man sige, det som det er lidt, nu ved jeg ikke, altså så langt er vi ikke i processen. Altså vi vil jo gøre som kirken og få nogen ind, jo yngre de er jo bedre, ikke? Ja, så der er ikke nogen nedre aldersgrænse i hvert fald, det er stedet. Der hvor vi jo vil starte, det er jo, vi skal jo være enige om, at vi er sekulære, og det er vi jo, for ellers så går vi jo ikke ind for hvad vi går ind for. Altså jeg vil afskaffe... det lyder vanvittigt. Ja, jeg vil afskaffe folkekirken. Jeg vil altså adskille kirke og stat. Mm. Og det synes jeg er et meget håndgribeligt mål. Og så er der en masse veje derhen. For eksempel så blev jeg jo konfirmeret, da jeg gik i 7. klasse. Og jeg... Ja. Og ja. Det er altså 5 år siden, ikke? Nu må vi også lige komme videre. Men jeg fik jo ikke kristendomsundervisning, religionsundervisning, i et helt år. Fordi at de børn, der skulle konfirmeres, jeg var ikke en af dem, de børn, der skulle konfirmeres, de skulle jo have kristendom, altså de skulle indoktrineres af folkekirken, og jeg, der stod imod, og jeg var vidne om, at jeg skal i hvert fald ikke være en del af folkekirken, og jeg er absolut ikke troende og kristen. Jeg fik jo ikke noget religionsundervisning. Jeg synes ellers, at religionsundervisning er vigtigt i folkeskolen, så længe man gør det ud fra et ligeværdigt synspunkt om religion. Ikke? Ja, altså vores børn, altså unge mennesker, det skal jo lære om religion, ikke? At de skal ikke oplæres i en religion. Altså, det er det samme med... Det er nok der, hvor ligesom politiske ideologier skal man også lære om skolen, præcis. Ikke? Ja. Men altså, jeg vil sige, jeg tror, ungdomsafdelingen skal ligesom stå på 2 overordnede ben, som i virkeligheden er det samme, som ateistisk selskab også står på. Dels det her med at sekularisere staten så meget som overhovedet muligt. Altså, med det der forkyndende element, skal fandme ud af folkeskolen og sådan nogle ting. Men også sådan lidt mere generelt, altså prøve at spørge folk, der er religiøse, prøve at udøve religionskritik på den måde, og ligesom, altså det er sgu ikke fordi, vi skal lave Jehovas vidner og gå rundt og banke på døren og sådan noget, det ved jeg sgu ikke helt, om det bliver den, vi kører. Nej. Men i hvert fald ligesom stille spørgsmål til religiøse mennesker og spørge, altså er du overhovedet religiøs? Fordi min opfattelse er i hvert fald, nu var der også en sjov undersøgelse i Kristeligt Dagblad her for nylig, at som faktisk bekræftede den opfattelse, at det er faktisk de færreste danskere, der reelt set er kristne, i den forstand, at de tror på Gud, at religion overhovedet fylder noget i deres liv, at de tror på himlen som sådan og sådan noget. Men alligevel går de rundt og kalder sig kristne, selvom de ikke engang tror på den kristne Gud, og så er det sgu lidt svært at være kristen, ikke? Så jeg tror, at nogle af de der ting skal vi også ind og pille lidt ved, og ligesom stikke til folk, og måske få dem til at indse, at så kristen var man sgu nok ikke. Det var mere fordi en storebror også blev konfirmeret, og der var nogle gaver i sigte, og alt det der stads der. Ja. Det er altså lige præcis den pointe, der har jeg skrevet om også, fordi at det er jo, hvis du er kristen, og det ikke baserer sig på en religiøs overbevisning, hvad er det så? Hvad er indholdet af det, din kristendom så? Så er det jo bare en identitetsmarkør. Så er det danskhed, ikke? Jo. Så er det jo nærmest bare, i hvert fald for nogen, en politisk korrekt måde at sige på, at man er nationalist, ikke? Ja, ja. Og det er det der problemet faktisk, altså fordi sådan her, både danskhed for mange mennesker svarer jo til kristendom og royalisme, ikke? Og så kommer der sådan nogen som mig og Magnus, der ligesom vil ind og fjerne alt det,
og så kan man hurtigt blive upopulær. Men jeg vil fandme sige, altså hvis dansket kun er kristendom og royalisme, så er vi et meget fattigt land, ikke? Og heldigvis er vi også mere. Men det som jeg egentlig primært ønsker med det foretagende, som vi gerne vil sætte i søen, det er jo at rejse en debat. Altså, er det egentlig okay, at vi har en statsreligion, som skal favoriseres blandt andre, at staten tilslutter sig et eller andet religiøst regelsæt? Og det synes jeg jo ikke. Altså, det er jo ikke i overensstemmelse med et liberalt samfund. Det er jo ikke i overensstemmelse med, at vi har religionsfrihed. For det har vi jo, men vi har jo ikke religionslighed. Det er også et massivt problem i et moderne, sekulariseret samfund, som vi jo ellers er. Fordi som Klaas siger, jamen, hvis vi går rundt og spørger hinanden, om så er vi måske kulturkristne, er der mange, der vil svare, det vil jeg jo så ikke. Men når man så spørger ind til dem, når man tilslutter så de kristne værdier, altså korstog op igennem tiden, ikke? Vanvittige ting, så er man jo ikke enig i de idealer, som kristendom har tilstræbet sig igennem tiden. Nej, så altså, forbinder man kristendom med jul, ikke? Og det er præcis. Bare lidt, ja, netop. Vi har et spørgsmål herovre i siden her, og så har jeg set dig også. Hvad tænker I om, at Danmark er en kristen nation? Det er noget værre lort. Det er et konservativt folkeparti, der har været i gang med. Ja, den har LA sikkert også sat en krusedulle ved. Og jeg vil heldigvis ikke stille sig til ansvar for, hvad Anders og de andre gør derinde. Men jeg vil sige, det er også noget af det, som mig og Magnus virkelig gerne vil skabe en debat om, med det her gudløse ungdom, når vi får det startet op inden for en overskuelig fremtid. Netop det der med, altså Danmark er ikke et kristent land som sådan. Det kan godt være, at vi var det for et par hundrede år tilbage, hvor at man også troede, at kongen var indsat af Gud. Og hvis man ikke troede på kongen, så troede man heller ikke på Gud, og så var man virkelig forfærdelige mennesker og skulle henrettes, ikke? Men vi er jo ikke et kristenland længere. Altså mange ting, som vi godt kan lide i Danmark, altså sådan noget som mig og Magnus elsker, som Simon elsker, som nok de fleste af jer også godt elsker, sådan noget med demokrati og altså lighed mellem kønnene et eller andet sted, uden at der skal komme kønskvoter i den og alt muligt. Altså en retsstat, alle sådan nogle ting her, religionsfrihed, det står direkte modstrid til kristendommen. Ja, altså religionsfrihed for eksempel, eller demokrati, det er jo ikke kristne værdier, det er det modsatte. Men på en eller anden måde prøver man at gøre det til noget kristent, og det, altså det er noget beskidt. Noget religionen beskidt, noget kan godt lide at tage æren for mange ting. Vi har et spørgsmål her i midten. Mit spørgsmål er, går på, at I repræsenterer jo to forskellige politiske partier. Ja, det er almindelig kendt, at de radikale, de er jo anti-royalister, det er jeg glemmer det. Så kommer det liberal alliance. I politikken kan jeg det ikke. De liberale alliance. Ja, det er meget sjovt navn egentlig, altså det må man give dem. De er den nye dreng i klassen, og siger, hvad er nu egentlig, hvad er det egentlig, hvad er det, jeg ved, hvad du står for, hvad står partiet for? De har jo blandt andet kulturministeren, som også er Hvad man siger, ingen tvivl om, at Radikale Venstre er mere markant på den her kamp mod kongehuset, end LA er det. Så vidt jeg har forstået, så LA er fritstillet, så det er op til det enkelte folketingsmedlem at vælge, er man for kongehuset eller er man imod. Og der vil jeg gerne se, at det ligesom skulle indskrives lidt mere markant i partiprogrammet, at vi selvfølgelig er imod, fordi alt andet er ikke liberalt. Og så er det jo selvfølgelig... Hvad står der nu i partiprogrammet? Jamen, det er det, jeg siger. Så vidt jeg husker, så står der, at man er fritstillet. For at være ærlig, så kan jeg sgu ikke huske det. Men jeg tror, det er det, der står. Der sidder to LA'er nede i hjørnet. Der sidder to LA'er nikker, så det er rigtigt nok. Det er længe siden, jeg har været inde og kigge på det der. Er der et spørgsmål til, inden at vi så småt begynder at lukke ned? Der er et der. Jamen, så vil jeg godt lige følge op, fordi det er så på kongehusspørgsmålet. På folkekirkespørgsmålet, der er det jo egentlig de radikale, der er lidt uduks i den sammenhæng. Altså, jeg har selv været medlem af Radikale Venstre i mange, mange år. Men faktisk meldte mig ud for nylig, fordi at jeg synes, det blev for... Men du er da inde i LA? Hården rejse. Nej, det gør jeg ikke. Men så ved jeg ikke, jeg vil ikke holde jer ansvarlig for noget, for I er jo ungdomspolitikere, og det er helt fantastisk og skønt at høre jer og bare blive ved. Men måske er det så bare en opfordring herfra for jer unge mennesker at holde fanen højt, når I bliver alt for gamle politikere. For jeg tror ikke, at jeg kan flå over en hjælp. Du kører. Fra mit parti, altså. Nu må du også lige. Altså, nu har vi endelig fået lidt oprejsning i meningsmålingerne, så nu må vi også få lidt taletid. Jeg ved ikke, hvorfor du har meldt dig ud af Radikale Venstre. Er det... Jeg kan høre, at du har et tæt bekendtskab med Ida Auken. Og Ida Aukens kristne holdninger, det går bare... det bliver for tungt for mig.
Ja. Som sagt, jeg omskæring og sådan noget. Sidder du i den varme stol, Magnus? Ja, det gør jeg, fordi jeg arbejder jo for Ida. Og jeg må sige, at hvad? Det er kun drengene, der skal omskære, så jeg skal ikke kunne drenge det, for det er kun drenge omskære. Der må lige være nogen, der tager et billede af os her, for vi har også et billede af, hvor jeg sidder med Ida Auken her. Det kunne meget ske. Så er der ikke nogen, der lige tager min telefon frem og sender mig et billede? Jeg, altså... Må jeg lige få 2 minutter til at svare? Ja. Radikale Venstre er grundlagt på sådan en meget, meget fin, synes jeg, fortælling om et lige... Okay. Pis. Læt dig nu ned, ja, for det bliver meget langhåret for at holde det lidt overskud. Vi er jo et parti, der går ind... Ja, jeg synes bare, det er så stift at sidde ned. Vi er jo et parti, som går ind for at adskille folkekirken og staten, altså adskille kirke og stat. Og Ida repræsenterer jo ikke hele partiet på det område. Og det er jo velkendt, at vi har divergerende holdninger. Altså Marianne Jelved og Margrethe Vestager er også uenige om, hvorvidt at Radikale Venstre er et republikansk parti. Der vil jo altid være uenighed af parti, og det er jo netop det, som jeg skulle til at indlede en lille historie om før, at Radikale Venstre jo er bygget på ruinerne af venstrefløjen fra det gamle parti Venstre. Radikalister, vi vil gerne gå til roden af problemerne. Og det, som vi egentlig spørger os selv om, og den fløj, fordi vi har egentlig ikke fløj, men den del af partiet, som gerne vil adskille kirke og stat, som gerne vil afskaffe kongehuset, det er jo, at vi skal være tro mod vores værdier, som er lighed for loven, demokrati. Alt, hvad vi har siddet og snakket om de sidste 45 minutter. Skal vi lige... Men jeg er ked af, at du har meldt det ud. Skal vi lige nå et sidste spørgsmål her? Så kan det være, at jeg melder mig i stedet. jeg tænker, det er fantastisk, at det, I sidder og siger, men jeg vil bare lige kommentere på det, at jeg snakker om, at der selvfølgelig har været en masse... hvad skal man sige, togter fra kirkens side af, og de skulle ud og missionere ud, og den røde her, og hvad ved jeg. Men I skal også huske på, at det der jo også gjorde i demokratiets sag, og Robespierre efter den franske revolution, som gik helt amok, og så det kan godt være farligt at tage det argument, og demokratiet har jo også haft det meget langsomt, og først så var det alle hvide mænd med landet i USA, så det Jeg synes, den grundlæggende forskel, og jeg synes, det er godt, du spørger, fordi at det kan... Måske lige lidt hurtigt på aftrækkeren, eller hvad? Nej, det synes jeg ikke. Det som jeg synes må være svaret, det er jo, at, og det kan vi jo blive enige om, på tværs af politiske ståsteder og på tværs af hvad vi tror på ellers, ateist eller troende, så er demokratiet det suverænt bedste samfund, du kan bo i. Demokratiet anerkender dig og dig og dig os alle sammen for hvem vi er, giver os et sæt rettigheder, som er ukrænkelige. Og det gør religion jo ikke, for eksempel. Og derfor så synes jeg jo godt, at vi må være protektionistiske om vores demokrati. Når der sker et angreb på vores demokrati, så forsvarer vi det med næb og klør. Og det er alt fra ekstremisme fra yderste venstre og højrefløj til terrorisme til andet ekstremisme. Så det synes jeg egentlig er svaret. Fordi vi bliver nødt til at beskytte vores demokrati. Der er mange, der siger, at vores demokrati er stærkt. Vores demokrati er pissehammerende svagt. Fordi der er der ikke nogen, der passer på det. Så dør det. Og vi kan godt, altså, vi kan godt se os selv som værende forkælet. Men vi bliver altså nødt til at kæmpe for vores demokrati. Ligesom vores forfædre har gjort. For gør vi ikke det, jamen så bliver vi sgu til et intetsigende udemokratisk samfund, hvor ingen af os har ret til noget som helst. Vi har kun ret til, hvad vi har ret til. Fordi vi har tilkendt ved os de rettigheder. Og det er jo rigtigt. Og det er tit på trods af kirken, faktisk. Jeg vil gerne lige sige, Magnus, at jeg er fuldstændig enig i det, du sagde der. Altså, de her værdier er jo kommet faktisk på trods af kirken. Ikke? Altså, demokratiet var den sgu ikke stor fan af, og der har vi også har folk her, der har vist en del om de ting til at sige. Det er faktisk et stort faktum, ikke bare i Danmark, men i andre lande, hvor demokratiet kom frem, altså kirken har ikke været meget for demokrati og ligestilling. Det er heller ikke kirken, der stiller sig op og siger omkring, hvordan man behandler homoseksuelle. Hey, resten af samfundet, det går ikke det her. Vi bliver nødt til ligesom at behandle dem ordentligt. Det er jo ikke det, vel? Altså, det er jo ikke det, vi ser. De bliver trukket hen til troet. Og det er jo derfor, vi har den her
forening af ateistisk selskab. Faktisk, og der er nogen, der siger, ja, men der er miljøproblemer, og der er sikkerhedsproblemer, Rusland og alt muligt andet. Hvad, er det her ikke lidt en niche? Og det er, fordi folk glemmer, at det faktisk er ret vigtigt, det her. Og jeg mener i øvrigt, at mange af de ting, vi har været inde på i dag, de går direkte ned i værdipolitikken, som er det mest betalte politiske område overhovedet i dag, og det er åbenbart det eneste, man kan vinde folketingsvalg på for i dag. Altså, derfor synes jeg, at det er super centralt. Både ateisme og individualisme er jo altså benhård værdipolitik, ikke? Ja, præcis. Så, og det handler jo dybest set om et sekulært samfund, at lave et samfund, der ikke diskriminerer nogen. Og det kan man kun indrette, hvis der er nogen, der ikke får nogen forrettigheder. Nå, der bliver jeg meget alvorlig der, ikke? Men jeg vil lige sige, vil I have en sidste bemærkning? Jo, men det var bare lige i forhold til det der med, om mig og Magnus nu holder vores ord, når vi bliver nogle gamle folk, som måske ryger ind i noget seriøs politik, hvor man ikke kan sidde og gøjle den helt så meget, som vi har gjort her i dag og sådan noget. Altså, jeg vil i hvert fald sige, Unge Republik, eller som så hedder Unge Republikaner nu, men dengang det hed det andet der, da jeg var formand, der var jeg i gang med at lave sådan noget, der hed Republikanerløftet, med alle ungdomsformændene, som ellers kunne tilkende sig det. Det vil ikke sige, altså formanden for DFU var ikke så frisk, og formanden for Konservativ Ungdom var heller ikke så frisk, men alle de andre, hvor de simpelthen skulle skrive under på et stykke papir på, at hvis jeg bliver valgt ind på borgen, så holder jeg den republikanske fane højt, og så vil vi altså kunne komme en eller anden dag om 10-15 år, og så sige, den går ikke, den der. Og jeg ved ikke, om det er noget, som mig og Magnus i virkeligheden også skulle lige få set på og få lavet ordentligt igen. Fordi jeg synes sgu, det er en fin ting. Ikke? Altså, man kan jo snakke om, altså Zenia Stampe, hun har grundlagt republik nu, og har også førhen markeret så meget på den antirealistiske sag, men har også trukket sig lidt fra den. Nu ved jeg ikke, om Magnus er uenig, men altså, når hun er kommet ind på borgen. Og jeg synes, at det er lidt som om, at mange af de politikere, der er inde på borgen, de tør ikke rigtig snakke om det, eller de gør det i hvert fald ikke, fordi at det er sgu lidt illeset, og man gør lidt grin af Enhedslisten, som ikke gider at dukke op, mens dronningen åbner Folketinget og sådan noget. Og jeg synes sgu egentlig, det er fair nok statement at komme med som Enhedslisten, når de gør det. Det gør Zenia jo heller ikke. Nej, Zenia gør heller ikke, så der holder hun den højt. Men derudover, altså, mit ønske vil faktisk være, at der var nogen, der begyndte at tage lidt mere seriøst, fordi mit indtryk er, at der er rigtig mange inde på borgen, som er imod kongehuset, men som bare ikke siger det, fordi at de godt ved, at den er måske lige lidt farlig i forhold til stemmer, og det bliver ikke set så godt på. Så vi håber, at mig og Magnus får holdt fanen højt også i fremtiden, ikke? Det er ikke en sikker vinder at være imod kongehuset. Nej, det er det fandme ikke. Men altså, der er jo flere unge mennesker, i hvert fald min fornemmelse, og må ikke snart, der kommer en eller anden form for tal på bordet i forhold til sådan noget, fordi vi har debatteret kongehuset rigtig meget den sidste halve måneds tid, så man kunne godt forestille sig, at der kommer nogle tal på et eller andet tidspunkt. Men altså, mit indtryk er, at der er langt flere unge i vores generation, som er for en afskaffelse af kongehuset. Men altså, anyway, det er godt at sætte sig nogle mål i livet, og jeg bliver dejlig, hvad skal man sige, opmuntret. Og for håb for fremtiden vil jeg og møde sådan nogen, som er, og med det der engagement, I har, det er smittende, og det er dejligt, og det skal jeg takke for. I skal bare fortsætte med det. Jeg glæder mig til at samarbejde med jer med Gudløs Ungdom. Det skal vi gøre i måde. Kan I lige give dem en stor hånd? Jo. Tak fordi I kom. Og tak for min mål, Karl. Det er skide. Ja, tak for invitationen. Og det var så alt, hvad vi havde for Gudløs Torsdag. Næste gang er den... Og nu har jeg sgu da glemt datoen. Vi har lagt datoerne ind. Der er en i marts og en i maj, som bliver programlagt. Og vi har allerede en gæst til den næste, og det er en professor inden for Tysk Institut på Universitetet. Der kører vi Nietzsche, og selvfølgelig Nietzsches religionskritik. Det er et af emnerne her i marts, så ved I det. Så gå ind på vores Facebook-side og under begivenheder, og så find datoen, som jeg ikke kan huske lige nu, det er jo dårligt forberedt. Og så sætte kryds i kalenderen. Jeg håber, vi ses næste gang. Tak for i aften.